Jeg lyver, så der er ikke rigtig nogen, der kender mig. Der er så mange valg i fremtiden, at jeg er bange for at træffe det forkerte. Jeg er bange for at dele mine tanker med mine venner, fordi jeg kunne blive stemplet som en svans. Altså, jeg burde kunne fortælle mine venner alt, men det gør jeg ikke, fordi jeg er bange for at fremstå som en fiasko. Jeg har nogle gange lyst til bare at stikke af fra alt. Når jeg har det svært, så plejer jeg selv at finde ud af det, uden at snakke med nogen om det. Jeg havde sex med ham, selvom jeg ikke havde lyst. Jeg er flov over, at min far drikker. Derfor har jeg aldrig venner på besøg. Jeg fik 0,2, men jeg sagde, at jeg fik 7. Bæret blev fyldt op på et eller andet tidspunkt. Når den sidste dråbe så er der, så gider man bare ikke mere. Jeg er bange for, at andre synes, jeg er ulækker, hvis jeg fortæller, at jeg er lesbisk. Min første gang blev jeg presset af mine venner til at være sammen med en luder. Det er jeg meget flov over nu og fortæller ikke til nogen. Jeg føler mig ensom i min skole. Jeg lyver hele tiden. Jeg kan mærke, at mine problemer bliver større, når jeg ikke får snakket om dem. Ingen kan holde vejret for evigt.